Og nu kan I se nogle best-ofs fra udlandet herhjemme. Her er det første. We want agile decision making. Jeg ved ikke, om I er klar over det, men alle folk vil gerne have noget agile-ness ind i deres organisation. Ja? Hvis I prøv at få fat på det, hvis I har det. Der er ikke noget helt noget, der betyder, men alle folk vil gerne have det i hvert fald. Det kan jeg lave, for vi skal agile. Altså ofte er agile jo ord, som ledere bruger, når de bare gerne have tid til at gå lidt hurtigere. Ikke? Kan I bare være lidt mere agile? Ikke? Så sker der ikke så meget. Eller det hedder, her sidder nogle virkelig dygtige ledere, langt dygtige ledere, end jeg nogensinde vil blive. De har lavet det her. Så fik vi en halv time, det har jeg gjort ofte. Altså, det der skræmmer mig lidt på en eller anden måde, men det er også der potentiale ved det her. Så får de en halv time de her mennesker, så de kommer op med et fiktivt eksempel på, hvordan en af deres kollegaer, nu kolder en produktion nede i Kalundborg, kunne eksekvere det her, og efter en halv time, der har de intet. De har ingenting. De har en ørkesløs systemdiskussion af, hvad det betyder, og hvorfor det er vigtigt osv. De har ikke et eneste eksempel på, hvad nogen skal gøre. Det er et kæmpe disconnect mellem alle de ord, vi bruger, fordi de mener for os selv, når de sidder der, og de fuldstændig meningsløse teknikker, når folk de får imod den der pjæse fra kommunen. Proactive stakeholder management, det vil alle folk gerne have. Og så spørger dem, proactive, altså er det at sende en mail dagen før kunden har bedt om det? Så siger folk næsten altid, det er lidt mere end det. Det er noget med vores mindset, der gør. Hold nu op. Hvad betyder det? Ikke? Så det er lettere at pege fingre af folk, der arbejder i det. Det er det, det kan vi være uenige i. Hvor ingen prøver at gå på arbejde og være reaktiv. Altså, nu ved jeg, at vi står her på sådan noget som mindre silotænkning. Det vil folk også gerne have. Men helt præcis at vide, hvad det betyder. Ikke? Men hvem går på arbejde? Hvem er der medarbejdere, der går på arbejde og tænker, i dag kan jeg bare bygge en komplet unødvendig silo. Det er min primære rolle. Det er noget at se, hvordan det kan være læring for videre. Det er jo ikke, man gør. De prøver det i forvejen. De synes, det er i forvejen. Og når jeg synes, det er rigtigt, så kommer jeg ikke til at gøre noget. Problemet er, at vi er alle sammen enige. Hvis alle er enige, og man ruller noget ud, så skal man eddermame være bange. Det betyder, at alle folk synes, det er dig, der er problemet. Ikke? Altså, jeg kan så godt stå med det. Altså, det der sker, er, at der sidder nogle analyserer. De har købt McKinsey, de har tjent 100 millioner. McKinsey sidder og gennemgår alt, hvad de har købt for 400 millioner euro og dimser. Altså, den har I brugt, den har I brugt, den er på lager. Så sidder chefen med sit system 2 og kigger igennem. Okay, vi har købt rigtig mange udvendige ting, der gør system 2. Put this strategi in, only buy what is necessary, ikke? Men igen, hvilke medarbejdere sidder til det kigge over og siger, tak chef, jeg har bare købt stuebrænger hele året, hvis jeg bruger til noget. De har sgu netop prøvet at købe ting, der er nødvendige, ikke? Så det er ikke så god mening, når vi sidder og giver ingen mening, når de går ud på den anden side. Og endnu værre, det skaber empati. Fordi folk så tænker, er det det, jeg gør? Jeg tror, jeg har prøvet hele mit liv. Så kom ledelseskommissionen med nogle dejlige familie med sukke. Alt det, som jeg ikke bryder mig om, vi er også meget firkantet omkring, men klare sammenhængende forhold på tværs af relevante enheder. Og jeg leder stadig efter en offentlig leder, der prøver at skabe uklare og usammenhængende forløb på tværs af irrelevante enheder. Det ser ikke relevant ud. Prøv at lave et usammenhængende forløb på den her over. Altså, det er noget, du kan gøre. Så har vi alt det her, at kommune. Altså, hvis der er noget, jeg har lært på arbejdsmarkedet, så er der folk, der er besatte af centrum. Altså alle folk er andre i centrum, ikke? Så det er kommunen, så de er borgerne i centrum. Hvis det er en virksomhed, så er det kunden i centrum. Hvis det er et hospital, så vil de have patienten i centrum. Alle folk er andre folk i centrum. Gå ind i centrum, så du står derinde. Kig på ham. Så var jeg for nylig, og det er jo sandt ord, det her. Det skete for mig for nogle måneder siden, og det var mega pænt. Jeg kom ind, og vi er jo alle sammen mennesker, og vi har dårlige dage, og jeg havde ikke en dårlig, jeg var mega træt. Min toårige der havde tyret havregryn på mig hele dagen, og jeg sov dårligt om aftenen og natten. Og det var fredag, og jeg har set så meget af det her. Ikke? Så mange ord, og så lidt idé om, hvad det betød ud i det. Jeg var simpelthen træt af det. Ikke? Så kom jeg ind om to, så kom jeg ind i kommunen. Hvad det hedder, vi kan Københavns Kommune, og det er det, de hedder. Kom ind i Københavns Kommune. Og så siger de så, og det var vildt pinligt der. Jeg synes ikke, det er sjovt. Det er sjovt at tale om. Det var mega pinligt i situationen. Så kommer jeg ind. Klokken det er fredag kl. 2. Jeg skal mine børn kl. 4, og jeg er træt. Og så kommer der fem ind, der har arbejdet lidt langt. Og så lægger de sådan over til en mastodont af en printet pdf. Hvor? Og så siger de, ja, vi vil gerne have borgeren ved roer. Og så tænker jeg, nu er det simpelthen sjovt. Jeg ved godt, hvad der skal ske nu. Det er jo min faglige pligt at spørge dem. Jeg er nødt til at vide, er borgeren på et skib? Og så når stille folk spørgsmål, så siger folk sig selv, at de siger, ja. Så går sat, så siger de, hvor sejler de hen? Altså, vi tilfølgelig hører bare, de sejler over på et skib. Og prøv lige, jeg ved ikke, hvorfor det sker. Jeg har selv
men altså, de skal selv være centrum for deres beslutninger, ikke? Problemet er bare klokken 4, når det er, at man er færdig, og man drejer på døren til en og siger, vi mangler en titel på PDF'en. Og så er der siger, hvad med borgerbyrået? Åh, det lyder fedt, Kasper. Lad os gøre det, ikke? Og det giver igen så god mening, når man har siddet på hotellet i 2 dage og tænkt om det her. Men når man kommer ud til Michael, som nu er ansat i bygge og teknik, og han sidder og godkender karbord i Lyngby, og man kommer ud og siger, ja, du skal bare borgere lidt mere ord, det var det, jeg ville sige. Jeg tror, han synes, han ledes nu. Han synes, de er fuldstændig disconnected fra hans virkelighed. Ikke? Og det er noget, de alle sammen falder ind som ledere, og som HR-medarbejder, proceskonsulenter, det er det, vi bliver forblændet, og det vi sidder med og glemmer, at de andre har ikke været en del af.